Alle, der spiller golf, ved, hvilke hensyn man skal tage til andre på banen, når man gør sig klar til at slå til golfbolden. Man slår aldrig en bold mod andre, nogen som helst steder på banen. Alligevel bliver greenkeeper hvert år ramt af golfbolde fra golfspillere, der muligvis tænker, at personalet er immune over for skader fra vildfarne golfbolde. Selvom greenkeeper selvfølgelig skal gøre alt, hvad de kan for at beskytte sig selv, er der en række forhold, som alle golfspillere bør have i baghovedet, inden de nyder en dag på golfbanen. Det er umuligt at gennemføre al banepleje, før golfbanen hver dag åbner for spil. Derfor vil golfspillere indimellem møde greenkeepere, der koncentrerer sig om at få klaret deres job så hurtigt som muligt. At bede personalet om at stoppe deres arbejde for hver enkelt gruppe på en overfyldt golfbane vil betyde, at en 2-timers opgave bliver til et heldagsarbejde. Golfspillere bør derfor være tålmodige i disse situationer. Desuden kræver mange af opgaverne på en golfbane brug af avancerede maskiner, der skal betjenes meget præcist, og det kræver personalets fuldstændige opmærksomhed. Derfor kan greenkeeperen være uopmærksom på golfspillere, der venter ved teestedet eller på fairwayen. Golfspilleren må under ingen omstændigheder slå til bolden, før greenkeeperen har givet tydeligt signal til, at der må spilles. Når det er nødvendigt at udføre banepleje, mens der spilles på banerne, vil chef-greenkeeperen ofte bede personalet om at udføre banearbejdet i omvendt rækkefølge, fra hul 18 til hul 1. På den måde undgår personalet at forstyrre den samme gruppe af golfspillere på hele deres runde. At udføre banearbejdet i omvendt rækkefølge medfører dog, at greenkeeperen ofte kører direkte mod spillerne, hvilket udsætter dem for større risiko for personskader. Hvis greenkeeperen kører 10-50 meter ad gangen mellem golfslagene, er det både upraktisk og farligt, og det er samtidig mere forstyrrende for golfspillerne. Derfor er det en bedre løsning for begge parter, at golfspillerne tager en kortere pause, indtil personalet har passeret dem. På den måde kan greenkeeperne komme videre med deres arbejde, og golfspillerne kan komme videre med deres spil.